Han sparker den stensikkert til venstre i mål. Ja, der var ikke så meget, der kom efter. Det så ud som om, at det var noget, han har prøvet før. Det var stensikkert, Julius Voldby her. Og så var det en god idé at holde ham inde, selvom han lige lå med det, der lignede krampe kort før slutfløjt. Så har vi nummer 4 her fra Famalicão. Det er endnu en 0-4 ud over målmand. Det er Silva og Oliveira. Ja, og anfører. Så har de to anfører taget ansvar ved at lige starte ud. Jeg har en ret god fidus til Christian Rust dernede. Han fylder rigtig godt i målet, og Sjossan plejer at have en rigtig god reaktionsevne derinde, så jeg har egentlig en rigtig, rigtig god fidus til, at han kan op en eller flere af de her spark. Lad os så se. Han lægger den også over i venstre målhjørne. Det er godt lagt ind. Vi kan altså også høre, at stadion prøver at hjælpe Midtjyllandsspillerne på vej. Der bliver buet og skabt en kulisse, som selvfølgelig er fed at stå i for spilleren. Så har vi Nikolaj Tornvig her. Endnu en angriber, indskiftet Tornvig. Lurer mig, om han ikke har prøvet at sparke et par straffespark i hans tid. Altså sidste sæson, 17, topscorer. Jo, også vant til at lave mål og vant til at stå i de her situationer, hvor det handler om at påtage sig noget pres. Altså en anden tilgang her fra Famalicão-keeperen, der hopper frem og tilbage. Nu står han. Han ligger iskold, som du snakker om, Jonas, midt i mål, som mange har fået en tendens til at gøre. Så det er godt sparket ind. Ja. Og Valeso Pereira her, han tog chancen og gik til den ene side. Og så har vi altså en af kampens store oplevelser, synes jeg, i hvert fald anden halvleg, Yuko Tomo. Jeg synes, han går og halter lidt på vej hen til straffesparksbilletten. Jeg ved ikke, om det kunne godt være et godt tegn for FC Midtjylland, men han har spillet en god kamp. Men hvis vi skal tælle imod ham, så kan vi sige, at han har ikke kunne formå at score på de chancer, han er kommet til. Og lad os se, om han også brænder nu, så har han brændt på stykker i dag. Ja, så har han fuld plade jo. Ja. En spændende spiller, og også en spændende spiller at se, hvor er han om 5 år, fordi han har da været spændende i dag. Ja, absolut. Den tager Rust simpelthen fremragende taget af den 18-årige målmand. Ja, det er stærkt Rust her. Det er ligesom om han venter en lille smule, og så går han først af sparket går, og derfor går han ned og napper den her. Jeg har heller ikke sat særlig yderligt her, Yuko Tomo. Og så laver han fuld plade, Yuko Tomo, som vi snakkede om. Ja. Men det skal ikke tage noget for Rust. Det er nej. en flot aktion. Ja, det er det. Det er altid flot, når en målmand tager et straffespark. Og så er der altså fordel til Midtjylland, og nu er det Daniel Christensen, som normalt har en rigtig god fod, og vi har set ham tage. Ja, jeg tror det blev... han har selvfølgelig delt med Kongosa, men 11 hjørnespark og også et hav af frispark. Så det er ikke fordi, at foden den er kold. Lad os se, om han kan sparke den ind her. Det er fremragende lagt ind af U21-landsholdsspilleren. Ja, det er nemlig lige præcis sådan det er. Det er nemlig lagt ind. Det er virkelig godt sparket ind det der. Og selvom Pereira faktisk går til den side og også er deroppe, så har han ikke chancen for at redde den der. Det er han simpelthen ikke rækkevidde nok til. Og så har vi nummer 8 her. Vi har Rodrigo Ribeiro, den centrale midtbanespiller, som skal sparke på pletten nu. 3-1 til Midtjylland. Midtjylland har sparket 3, Famalicão 2, så spændende tidspunkt af straffesparkskonkurrencen her. Så får vi se, om Rust han kan gøre det igen. Han hopper ellers til den rigtige side. Ja, han vælger nemlig rigtigt. Men igen her også en sparker, der ved, hvad han vil, inden han går til bolden, og man kan se, at den bliver lagt over i den side af målet, som han har bestemt sig for. Og så har vi en midterforsvar, som skal op og sparke. Det er Gustav Bjerre, som har spillet en rigtig god kamp. En 17-årig forsvarsspiller, som spiller på U18-landshold. Det er altid spændende det her med, når der kommer forsvarsspillere op. Som du siger, Jonas, det handler om det mentale i en straffesparkskonkurrence, og ofte mere end det tekniske. Så det bliver spændende at se, om han også kan komme på tavlen. Ja, jeg synes jo næsten, når det handler om straffespark, så er det et spark ind bag ved målmanden. Så er det næsten ligegyldigt, om du er angriber eller forsvarer. Altså,
Og det var det også her. Selvom at Veloso Pereira han går til den rigtige side, så skal der altså mere til. Det er et hårdt spark, som går i nettet. Ja, og det er lige... Altså, her viser det virkelig, at det er, man har bestemt sig for, hvor man vil sparke hen også. Det gør selvfølgelig også, at den går ind. Også at det er hårdt, at den bliver heldigvis så yderlig, så han lige præcis ikke kan nå den. Men han skulle ikke have været meget tættere på ham, for han så havde fået den viftet udenom målet. Pereira dernede. Og nu er vi altså i en situation, hvor Famalicão de skal score. Det er Rudi Almeida, angriberen, som skal score, ellers så er FC Midtjylland videre til anden runde af Youth League. Så lad os se, om Rust han kan blive dagen til. Ja, må ikke godt, han kan nappe den her, Rust. Et anderledes tilløb. Ja, det var et helt anderledes tilløb, men man må bare sige, det der, det er altså meget, meget, meget køligt sat ind. Så er det altså Malte Melin, som får chancen for at afgøre kampen. En anden spiller, som så særdeles træt ud her til sidst, ham og Julius Voldby var nede og ligge et par gange, men han har også spillet en god kamp. Det er sådan set den eneste bekymring, jeg har, det er, om han er for træt til at gå til bolden. Fordi ellers så tror jeg sagtens, at Malte Melin kan stå for presset. Og man skal ikke tage fejl af ham, selvom han spiller højre bak i dag, så kan han også spille højre kant af de offensive pladser. Og han har scoret mange mål i U19-ligaen, også i sidste sæson, hvor man vandt guld. Så han ved godt, hvordan man får nettet til at blafre. Nu får vi se, om han kan sende FC Midtjylland videre. Han brænder. Nej, så får han krampe nu. Ja, så var det ikke det rigtige at gøre, at sende en så træt spiller op. Også en flot redning, men den er bitter at få krampe lige sparket. Ja, den sidder desværre heller ikke særlig yderligt, så der skulle målmanden nok være gået til den forkerte side, for at han har scoret på den der. Og så er det altså 4-3. Hvis Rust han redder nu, så er Midtjylland stadig videre. Så en mulighed igen, og ellers så er der altså et spark ekstra til hvert mandskab. Det er altså ikke meget, den mangler. Nej, det var tæt på, at han tog den. Rust. Og så ligner det Sofus Johannesen, som skal sparke. En spiller, vi har rost undervejs i dag, som har gjort det godt på den offensive midtbane. Ja, han har spillet en rigtig, rigtig god kamp. Han kom til FC Midtjylland som 13-spiller, og nu får han altså muligheden for at skabe et godt minde i sin Midtjylland-side, og helt sikkert et stort øjeblik for ham. Så lad os håbe, at han sparker den i kassen. Det må være hans vigtigste spark i sin tid i FC Midtjylland indtil nu. Lige præcis det spark, han skal til at foretage nu. Og han scorer. Det er godt sat ind. Det er nemlig godt sat ind. Nogle gange så bliver man snydt af, at målmanden hopper den rigtige vej, men den sidder så yderligt, at der er ikke noget at gøre. Det er tit sådan, du kan se den. Der går målmanden til den rigtige side, og så at han ikke når at røre den, inden den går i kassen. Jamen altså, så er det rigtig, rigtig godt sparket. Knaldhårdt ud i sidenettet. Og normalt kan man godt sidde i en straffesparkskonkurrence og føle, at nogle gange, at man kunne sparke for evigt. Der er ikke nogen af de målmænd, der tager noget. Man skal simpelthen sparke forbi mål. Det sidder jeg ikke med følelsen af her. Jeg føler, det er to keeper, som jeg selvfølgelig både har taget en hver, men også hopper til den rigtige side. Så sparkerne, de skal gøre noget ekstra for at få den ind. Og det er altså Motsa Silva her, som sparker. Også en 0-4. Jeg troede lige, den gik over. Ja, den var sat helt op i krogen. Der var ingen chance, om så han var gået til den rigtige side. Og så har vi Adam Nygaard, som skal sparke. Den næste 5-5. 7. sparker. Spænding for pengene. Nej, det må man sige. Han lægger den ind. Fremragende igen. Jamen igen, altså man må bare sige, det har været nogle gode spark. Langt de fleste af dem.
Og det må også være tilfredsstillende for trænerteamet dernede at se, at drengene viser fantastisk gejst og mentalitet. Det er altså, det er ikke bare på træningsbanen, de skal sparkes ind. Det er også i sådan en kamp som det her, og det gør de. Ja, det var Adam Nygaard her, der stod på presset. 6-5 og Rust igen mulighed for at blive held. Vi har nummer 6 her, det er Martin Almeida, også en af starterne for Famalicão på den centrale midtbane, der skal sparke. Rust med en anden tilgang nu står helt stille. Så bevæger. Så har vi... ja, det er godt sparket ind. Ja. Igen ikke rigtig nogen chance. Det er sådan, man tit sidder i en straffesparkkonkurrence og tænker, målmanden han kunne måske godt have nappet den der, men der er faktisk ikke ret mange af de her spark indtil videre at sige, at målmændene de kunne have gjort det meget bedre på. Og så har vi Christian Jørgensen her, indskifteren. Central midt. Han sparker den også ind. Man skulle tro, der var en magnet over i venstre side af målet. Hvis der er også en magnet i bolden selvfølgelig, fordi at, den rører derover hver gang. Ja, den her tror jeg så ikke så yderligt som mange af de andre, så... Altså her var det måske en meget god idé at snyde keeperen. Så har vi altså her Santos Costa, som vi var lidt ude efter tidligere i kampen for at være forsvarsspiller. Det var måske mest mig og ikke kunne ramme mål. Det bliver spændende at se, om han kan det nu. Ja, lad os håbe, han stadigvæk har glemt, hvordan man rammer målet, fordi at... jeg vil godt have det afgjort nu. Det er tæt på at være så spændende, som næsten ikke kan holde ud længere. Ja, jeg sidder også og ryster. Jeg ved ikke, om det er på grund af kulden eller på grund af spænding. Lad os se her. Ja, sådan, mand! Rammer vi videre. Han kunne ikke ramme mål. Drengene går mok. Det er fantastisk at se. Ja, de skal gå mok. Nej, hvor er det fedt. Ja. Og ved du hvad, det her det er ikke held. Det er simpelthen godt spark. Det er det her med, vi snakker så tit om det her med, hvor det er et lotto og et spil, og altså, det er det overhovedet ikke. I dag er det virkelig gode spark, der gør, at vi går videre. Ja, det er fremragende for drengene det her. Så nu vinder der altså endnu en... Eller det er jo dobbeltopgør i Youth League. De går videre til anden runde, hvor der altså venter modstand fra enten RUK Lviv fra Ukraine eller FK Sarajevo fra Bosnien og Herzegovina. Ja, prøv lige at se også så glade folk er. Altså, det er jo ikke bare en kæmpe sejr for drengene, en kæmpe sejr for klubben. Altså, nu ved jeg godt, at vi siger, jamen, vi er stadigvæk med i Europa, vi er stadigvæk ude og skal repræsentere os ude omkring. Det er så fedt, at vi stadigvæk er med i det her. Og